Se, nu kan jeg så fortælle, at intermezzoet efter det her kapitel, eller om du vil, altså mellem kapitel 18 og 19, det er igen en af dem der kun er en enkelt sætning, som vi har haft et par eksempler på før. I det her tilfælde, så er det den med, det kunne være fedt at bolle nogle piger. Altså, den får jo en nærmest ironisk værdi her, efter den her fuldstændig flade, ligegyldige oplevelse. Eller bliver sådan lidt ligesom i sangen om Larsen, ikke? Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Men vi har jo også tidligere i romanen oplevet det der spil på kunne være og er. Og at sådan som tingene er, det er ikke altid sådan, som de kunne være, eller som man kunne forestille sig, at de kunne være. Og hvor den jo også kører ind over den der centrale penis-symbolik, og netop i forhold til Jesper, ikke, at nu er det nu engang sådan, at Poul er meget større end Jespers, men måske er det ikke udtryk for en eller anden højere kosmisk orden, og måske er der ikke nogen dybere mening med det. Måske er det bare tilfældigvis sådan, og så kunne det egentlig lige så godt have været sådan, at det var Jespers, der var meget større end Pouls. Og vi har jo tidligere været rundt om det der med, at Bivers udtalelser deroppe fra kommoden, de slutter af med et "det er rigtigt", som jo nok fra Bivers side mest er hæftet på den sidste udtalelse i rækken, men hvor vi jo netop har set, at man kan forfølge hans udtalelser baglæns led for led, og så egentlig også sætte det er rigtigt i forhold til de tidligere led i udtalelsen. Og her er vi så tilbage til det allerførste led. Det bliver ligesom åbner med at sige, det kunne være fedt at bolle nogle piger. Som sagt, den får jo altså en vis ironisk værdi i forhold til det her kapitel, vi lige har haft. For det er jo ikke specielt fedt. Men det bliver jo så også sådan en, der griber både forud og bagud. Fordi på det tidspunkt, hvor Biver kommer med den udtalelse, det Poul ligesom kender til Biver, ja, han har oplevet ham de foregående dage som sådan en tirrende drillepind. Det er sådan en personlig erfaring, han har med ham, men ud over det, så kender han ham jo forudgående som ham, Leila har fortalt om, som jo altså faktisk er blevet hendes Janus. Så han har på en eller anden måde haft noget kørende med Leila, med det, der egentlig er Pouls pige. Og så åbner han en samtale ved at sige noget om at gøre noget med nogle piger. Og det har Poul aldrig prøvet. Så man kan sige, på det tidspunkt har Poul ligesom den illusion i behold med, at nå ja, men altså alt det der dumme, grimme, vemmelige noget, det har noget med drengelejen at gøre. Hvis det er sammen med en pige, så er det helt anderledes. Og som sagt nu, det her kapitel er det sidste kapitel om Pilehushjemmet. Det vi herefter skal se, og også det, også det sidste kapitel, der ligesom foregår før Pouls 21. år, hvor han jo kommer ud i at omdigte hændelsen. Og vi har jo kunne se, altså, hvor noget af det, der gør hændelsen til hændelsen, det er jo simpelthen, at alle de centrale tematikker i hans liv er ligesom til stede deri, og gennemspilles på en eller anden måde deri. Og det er jo så ligesom det, der går op for ham, der er nær omkring 21 år. Men derefter kommer hændelsen altså til at kaste nogle meget, meget lange skygger, der sådan set går hen over flere årtier. Og netop derfor så, ligesom alt, hvad der er sagt og alt, hvad der er sket, får en
udvidet betydning langt over, ligesom langt ud over det, der ligesom var i situationen. Men man kan sige, at den her bemærkning havde jo allerede et eller andet i situationen. Fordi Poul altså har jo i sit biverbillede, altså der er en stor tung brik, altså Leila. Og så indleder biver en samtale ved at snakke om at bolle piger. Da Poul så på et lidt senere tidspunkt skal til at prøve det, så kan det altså ikke helt lykkes for ham. Som jeg har nævnt, der er nok flere grunde til, at det ikke lykkes at gennemføre, end dem han ligesom er så bevidst. Der er nok også en del af ham, der protesterer. Leila var hende, der skulle reddes, og nu er han sådan set selv ved at yde sit bidrag til hendes fald. Og akkurat som man i den situation med gyngerne, hvor Leila fortæller om biver, og vi talte om Poul måske i virkeligheden, at det behov for at høre om bivers størrelse, måske i virkeligheden er en form for undvigelsesmanøvre, at ligesom skubbe Leila lidt til side, så kan hun stå ude på sidelinjen og være ren og uberørt, og så bliver det bare gjort til, at det er en målkonkurrence mellem Poul og biver. Måske er det i virkeligheden det samme, der sker, da han ikke særlig elegant og hensynsfuldt, må man sige, begynder at spørge til Philip, hallo altså, begynder at spørge til ham, der altså har været skyldig, at hun måtte hen til en gynækolog med et skamferet underliv. Og vi har også hørt lidt om Philip, ikke? Altså han er den her lidt fjollede, klodsede dreng, ikke? Altså man kunne godt forestille sig ham, ikke? Altså stå der, åh, det er fedt, mand! Og bare stå og køre løs, ikke altså? Og så, hov, nu bløder hun! Hvad fanden, hvad sker der her, ikke altså? Og det skal han, Poul, der så lige nå, stå og minde Leila om, ikke altså? Det er ikke særlig elegant, ikke særlig hensynsfuldt. Men er måske altså igen et eller andet forsøg på at de dissocierer sig fra det. Og man kan også sige, at altså, de der ting, hvor Leila slår ud, og så er hun ligesom ikke helt tilstedeværende, og står bare og siger, sådan lidt tilfældigt og fraværende, åndsfraværende og distræt, jamen det er måske også noget dissociation. At det er måske også hende, der ligesom slår ud. Det er det i hvert fald oplagt at forestille sig. Så vi ender altså med på en eller anden måde at få, selvom det så ikke bliver helt gennemført med penetreringen, at det jo på en eller anden måde er nogle seksuelle handlinger mellem to mennesker, som overhovedet ikke er til stede. Og ligesom begge to er et andet sted. Og jo altså ligesom først bliver kaldt tilbage til situationen, da så det andet par, der står over i det andet hjørne, at der kommer nogle lyde fra dem. Det er ligesom først der, at de bliver kaldt til. Men hvor dobbeltheden i det jo så et eller andet sted bliver, at Poul måske egentlig, altså den tolkning er mulig, at han ligesom prøver igen at skubbe Leila til side, så hun kan stå og være ren og uberørt ude på sidelinjen, mens han så bare har en af de her utallige målkonkurrencer. Men altså, det bliver jo lidt over for Leila. Altså, det bliver næsten at spørge, kan jeg volde lige så meget skade på dig? Kan jeg gøre dig lige så ondt? Altså, hallo? Altså, vågn lige op, Poul. Men Poul er ikke vågen, og det er Leila heller ikke. Altså, de, som jeg lige sagde, altså, der er ingen af dem, der rigtig er til stede. Så det kører på bedste beskub. Her bliver det så nærliggende igen at hive fat i min gode ven, Philip P. Halley. Fordi noget af det første, allerførste, han er inde på i den her bog, det er, at grusomhed ikke nødvendigvis er noget, der sker med et sådan et forsætligt motiv om at volde skade. Det kan også ske netop ved fjernhed og distraktion.
ved simpelthen, at man ikke ser offeret, og at der ligesom er et andet mål, der altså bliver vigtigere end offerets ved og vel. Og det er der, han tager udgangspunkt i ham, Hogarth, der med hans billeder. Og især en billedserie, der hedder med Marriage à la Mode, med et faktisk tvangsægteskab mellem to unge mennesker, som er sådan en ren forhandlingsting, at vi har den rige borger og den fattige greve, og de finder så ud af, at de gifter deres børn, så kan borgeren altså redde sig den her fine adelstitel, og den fattige adelige kan få en ordentlig pose penge. Og hvor det er motiverne, og hvor, altså det er ikke, jo ikke egentlig, at de ønsker at skade deres børn. Det er bare, at de tænker altså ikke særlig meget på dem, og hvad de synes, og hvordan de har det, og om de har lyst til at blive gift med hinanden. Der er nogle andre motiver, der vejer tunge, og det er jo et meget fint eksempel på, at grusomhed kan optræde på mange måder og i mange former. Hvor det ikke nødvendigvis er, at vi har en, der ønsker at volde skade på en anden. Altså netop sådan, som det jo er tilfældet i ligesom den der udpræget rene bødeloffermekanisme. Også nogle af de træk, som vi finder hos Paul, kan gå hen og blive meget farlige. Hans hang til sentimentalitet, hans forestillinger om de gode gamle dage. Altså, sentimentalitet kan meget let slå over i grusomhed. Altså, tænk på alle dem, der er flyttet fra nogle dårlige boliger og er flyttet hen til gode nye boliger, men deres gamle kvarter skal da bevares. Det må der ikke laves om på. Og så kan andre altså få lov at blive syge og dø i de elendige boliger, de selv er flyttet væk fra, for at deres gamle gade kan stå uforandret. Det er jo altså sentimentalitet, der et eller andet sted bliver til grusomhed. Men ikke grusomhed ud fra et forsætligt motiv om at skade, men altså ud fra en tankeløshed, der ikke ser offeret. Og se, der skriver han så, den gode Hallie, visse former for udøvelse af grusomhed er forlenet med en besynderlig form for uskyld, en svigtende opmærksomhed, når det gælder effekten på ofrene, en koncentration om ens egne motiver, som understreger adskillelsen, den afgrund, der kan eksistere mellem offeret og den, der påfører ham lidelse. Det er ikke nogen forudsætning, at han ønsker at såre sit offer. Det er tilstrækkeligt, at han ønsker et eller andet, der nødvendiggør, at han såre sit offer. Han kan opnå, hvad han vil, i total ligegyldighed over for den ruin, han afstedkommer. Og således kan et menneske være grusomt, uden at grusomhed er hans hovedformål eller blot sekundære mål. Han kan være grusom gennem undladelse og hensigt på samme tid. Han kan overse offeret i en oprigtig hensigt om at gøre noget godt, i det mindste for sig selv. Et eller andet, hvis godhed er mere afgørende for ham, end den skade, han afstedkommer. Dette gode kan være så betydningsfuldt for ham, at han ikke ænser andet end det. Han kan sige, når alt kommer til alt, hvem ved så, hvad fremtiden vil bringe? Disse unge mennesker vil måske vokse i kærlighed til hinanden. Med tiden, med alle de sociale goder, der følger af deres ægteskab. Og selv ofrene, de unge mennesker, vil måske finde, at deres tanker følger de samme baner som deres fædres. Selv mens de vender hinanden ryggen i ligegyldighed eller modvilje.